Nej, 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 nej. Ej, hvor er den fin. Hold da op. Okay. Er du sindssygt, hvor kan den trage? Så vil jeg gerne prøve at sidde. Ja. Tango. Kom da, lær lidt af det der. Hold da op, mand. Det er en travler ved noget, det der. Hold da fisk. Han er altså bare fin nu. Hej, dreng. Æh. Det er ikke der mange. Se lige, det er fjeder. Fuldstændig, mand. Det var da meget imponerende. Ej, det er faktisk fint. Ej, hvor er han flot. Super. Lærerøv. Lærerøv, hvor er du fin.
godt vende med knæene lidt igen. Og man kan godt stave lidt imod med sædet, og man kan også drive med sædet. Og man kan hjælpe med stemmen, så der tempo bliver meget lidt. Det der, som man kan sige ved... Prøv bare lige, at han lyser ikke helt til stemmen. Nej. Ej, nu er han gået der fede den hele dagen, du så. Var det også svært tidligere på højvold, eller hvad? Nej, det kan jeg sgu da ikke. Indvendige tøjle. Så du har lidt mere fat i den indvendige. Får ham til at give efter. Lægger den indvendige knæ til. Og bøjer ham godt. Forlanger ham, giver efter.
Der. Sådan der. Og så er altså, du løs og lækker igen. Det kan være, du skal tætte lige med det samme bagefter. Men der bliver du løs og lækker i håndledet.